Milliardæren Christian Kaj, han er ude med en ny dokumentar, hvor han afslørte hans 2 store børn, som han har med Janne Spies. De får ikke en del af hans penge den dag han dør. Og grund er, de 2 børn har ikke så meget med ham at gøre. De 2 børn har jo været enormt sure over, at Christian blev gift med den iranske læge Susanne. Susan og Christian har været gift i over 14 år. Sammen har de Alexandra, drengen der. Og det er Alexandra, der bliver den store venner. Fordi Christian har udtalt i går, at Alexandra bliver den store venner. Christian har også en anden dreng. Han har Christoffer. Christoffer er han gode venner med. Han elsker Christoffer, og Christoffer står til at arve en del af farmands penge. Christian har givet Christoffer en jagtejendom på Venø. Det er på Christoffers navn, så Christoffer kommer ikke til at mangle så meget. Michaela og Philip kommer heller ikke til at mangle rigtig meget, fordi deres mor arvede rigtig mange penge fra Simon Spies i tidernes morgen. Christian Kajs unge kone, Irans Susanne, Nordea Banken tror ikke på hende. Nordea Banken har lukket Christians konto og spærret for hans kort, fordi de mener, at siden han er blevet alvorligt syg, de penge, der bliver overført til konens konto, er ting Christian gør, som han aldrig nogensinde vil gøre, når han var sund og rask. Christian er ramt med Alzheimer's, og det er noget, der også påvirker hjernen. Banken har troet, han var dement. Nej, det er han ikke. Men den sygdom, han lider med, de piller, han er på, det påvirker hukommelse, det påvirker hjernens kapabilitet. Derfor har man lukket for hans konto, og nu er han i gang med en sag med Nordea Banken. Nordea Banken tror ikke på, at hvis han var rask, vil han overføre så mange millioner til Susan. De mener, at Susan misbruger det her med, at Christian er blevet syg.